Vil du passe min hund? Her til morgen, mens jeg stod op og havde housecoat på, og så ringer det på døren, og udenfor står der en febrilsk kvinde med en lille chauserhund og siger, jeg har lejet en bil, men der må ikke være hund i den, så kan du ikke lige passe den her hund i 20 minutter? Og jeg stod og kiggede på den her lille hund, og hun fortalte, at det var hendes hjertebarn, og hun bare ikke vidste, hvad hun skulle gøre. Og så tænkte hun på, at Livsglædecenter, det var da et rigtig godt sted at så lige placere sin hund, lige for et kort øjeblik. Så hund og tæppe kom ind på kontoret, hvor jeg også havde min assistent, og så havde vi den her lille chauserhund, der bare kiggede på os, uden lyd. Stille og roligt. Så jeg fuldstændig havde glemt den, da kvinden igen ringede på døren og sagde, tusind tak, du hjalp mig. Og selvfølgelig til hver en tid, så passer jeg dig lige på en lille hund, når der kommer en forbi og siger, vil du ikke lige passe på min hund?